Mozarts far forhandlede med flere musikforlag. De 3 symfonier, hans søn skrev i 1772, var lidt for gode til bare at blive liggende i håndskrift i Salzburg. I februar 1772 skriver han til musikforlaget Breitkopf i Leipzig. Vi kom tilbage fra Milano den 15. december, eftersom min søn igen har vundet stor hæder ved at komponere en serenade i Italien, er han nu blevet bedt om at lave den første opera til karnevalet i Milano næste år, og umiddelbart derefter en anden opera til Sankt Benedetto-teatret i Venedig. Vi vil derfor blive hjemme i Salzburg indtil slutningen af september, så rejser vi til Italien for 3. gang. Skulle de i mellemtiden ønske at trykke nogle af min søns kompositioner, er det nok bedst at bestille dem nu. De skal bare skrive, hvad de har mest brug for. Han kan skrive klaverstykker eller trioer for 2 violiner og cello, strygekvartetter eller symfonier for violiner, bratsch, 2 horn, 2 oboer eller fløjter og basinstrumenter. Kort sagt, min søn vil skrive en hvilken som helst komposition, som de mener, de kan tjene penge på. Eneste betingelse er, at vi får besked i ordentlig tid. Sådan skriver Leopold Mozart. Og inden symfoni nummer 17 begynder, må jeg hellere fortælle, at den altså er komponeret af en dreng, som er bare 16 år gammel.